Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I kom med op på terrassen og strik her i dag, fordi det er så skønt. Vi kan ikke lade være med at enten at udnytte vejret og filme udendørs. Men jeg har lige strikket en lille sommertop, og det gav mig ideen til denne her video. De her fine stropper, spaghetti-stropper, de er strikket med det, der hedder en hestetømme. Og lige når man tænker, åh, fire masker skal jeg strikke op frem og tilbage og sikre noget bøvl, det er det slet ikke. Det skal I prøve at se her. Jeg vælger strømpepinden i de korte udgaver, altså 15 cm. De behøver ikke at være ret lange, for vi skal kun have fire masker. Så slår jeg masker op. Og det kunne også være, at man har maskerne siddende og vente. Det havde jeg her. Der sad maskerne parkeret ind, til jeg skulle strikke stropperne. Men her starter vi fra bunden. Jeg har slået fire masker op. Og så strikker jeg fire retmasker. Så har jeg strikket fire masker, men i stedet for at vende strikketøjet, så skubber jeg det hen i starten af strømpepinden igen. Og så tager jeg fat i min tråd, jeg strikker med. Pas på ikke at bytte rundt med opslagstråden. Og så strikker jeg fire ret igen. Sådan der. Og så igen trækker jeg dem hen i starten af pinden og tager fat i min garnende. Og jeg må godt sådan lige stramme til med den første maske. Ret, fire ret. Så det er hele tiden fire ret. Men uden at vende strikketøjet. Vi skubber dem hen i starten af pinden. Sådan fortsætter vi bare derudad, og det bliver faktisk ret enkelt og let at sidde med. Så de her lange stropper tog ikke lang tid at strikke. Og sådan kører det derudad med fire ret og skub hen i enden. Og undervejs så trækker jeg sådan lidt i snoren, så får den denne her fine lille pølsefasong. Og man kan ikke se, hvor det er, man har samlet tråden. Den bliver fin og rund. Og når der så er den ønskede længde, så klipper jeg garnet af, strikker en ret, men trækker tråden hele vejen igennem og lader masken falde af. Og igen i den næste, hele vejen igennem og af med masken. Og sådan der, igennem alle fire masker. Sådan. Og så strammer man igen til, og så får vi den her fine lille ende. Så er det lige at hæfte enden ind i snippen her. Og på den måde får vi en fin afslutning på hestetømmen. Så en sjov lille ting at putte på dit strikketøj, enten som fine stropper. Her er der strikket mange hestetømmer, som så er flettet til et fint armbånd. Hestetømmer kan blive til bordskåner og alt muligt andet. Så rigtig god fornøjelse med dit hestetømme strik.